Augen schließen, auf Tiefe gehen, schnell auf Tiefe! Ja, hvis de har set den her scene her fra den tyske film, der er sport, så er det ikke en scene, man lige glemmer. Ubåden her, den bliver smadret, den springer læk, og så synker den og ryger ned på 260 meters dybde, hvor den lægger sig på havets bund. I løbet af de sidste 8 år er der på verdensplan sket 170 katastrofale ubådsulykker, hvor ubåde er forulykket på havets bund med levende besætninger. Det er heldigvis aldrig sket for nogle af de 5 danske ubåde, men det kunne jo ske. I det her program kan de se, hvad der sker, når en dansk ubåd forulykker. Der sker rent faktisk det, at vi ringer til svenskerne. Det er jo akt. Prøv! Ja, godmorgen til dem, jeg ikke har lov at sige det til. Lige kort, så vil jeg lige se, hvad det er, vi går ud og laver nu her, så I er med. Det er sådan, at der bliver mulighed for en tur med urfen for nogle af jer. De 4 mand, det er Johnny Christensen, hvis vel og mærker, han vil. Så er det elektrikeren. Så er det Christian Ki, og så er det Søren Sømand i første ombæring. Det er den overordnede plan. Og så ved jeg, at kaptajnen han har et par ord. Anders. Ja, godmorgen. Her er Anders Friis. Han er 34 år gammel og er netop kommet igennem nåleøjet på en 7 måneders benhård uddannelse som ubådskaptajn i Norge. En uddannelse, hvor kun under halvdelen gennemfører. Han tjener 23.000 kroner om måneden, og i dag skal han for første gang styre en svær redningsøvelse. Klø på, nu skal vi ud og holde en øvelse, der godt kan være lidt farlig. Vi åbner batterilugen på 34 meters dybde. Vi håber på, at vi klarer det. Her er Anders Friis' ubåd, Sælen. Den er også 34 år gammel, og den er klar til afgang. Der er i alt 24 besætningsmedlemmer ombord. Her er de 6 værnepligtige. Og her kommer næstkommanderende Willy Hansen. Han er 33 år gammel, og han drømmer selv om at blive ubådskaptajn. Det svenske skib Belos er det eneste skib i Nordeuropa, der har et redningsfartøj til at redde for ulykket ubåde. I dag skal skibet redde den danske ubåd. Der er 11 menige på båden. De bliver også kaldet basser. Af dem er de 6 værnepligtige og de 5 på kontrakt. Basserne laver alt muligt. Lige nu laver de mad i kabyssen. Der spises nemlig på helt faste tidspunkter i ubåden. Det vil sige, det hedder ikke at spise i ubådssprog. Der hedder det at skaffe. Det var planen, så skal de 4 mand så. Og bro til godt. Jeg er klar til at blive afløst heroppe, hvem den er, der har den fornøjelse. I en undervandsbåd kan det ubetinget blive småt for enhver. Medisterpølsen bliver nærmest stegt i kommandorummet, og hvis man måler det hele op, så har hver mand højst 1,5 kvadratmeter at boldre sig på. Men lad os prøve at tage med på en ordentlig rundvisning i ubåden. Helt ude foran, der ligger torpedorummet. Normalt så medbringer ubåden 8 dødbringende torpedoer. I dag har ubåden ikke torpedoer med, og så anvendes torpedorørene som ballasttanke. Vi går videre til ubådens midterskib, hvor kabyssen, messerummene og kommandorummet ligger. Vi starter i messerummet. Det er så sergeantmessen, vi ser her, hvor der normalt også er 7 personer inde, som skaffer og sover og lever derinde til daglig. Officersmessen her, samme gør sig gældende her. 6 personer, som kontinuerligt lever og skaffer herinde og administrerer, når de ikke har vagt. Og så mulighed for at være lidt social, når man er frivagt. Kabyssen herude, hvor vi bevæger os igennem her, hvor kokken konkurrerer 3-4 gange om dagen, og så herude i kommandorummet, hvor vi kører al navigationen fra, hvor vi har periskopet, og hvor båden også bliver styret.
Er der nogensinde nogen, der bare ikke altså, kan tåle den her fornemmelse af at være hernede sådan lukket inde? Sker det nogensinde? Jo, det sker det, men folk finder ud af det rimelig hurtigt. Altså, hvis de ikke kan holde ud at være her, så finder de ud af det, ikke? Altså, og så tvinger man jo ikke folk til at blive, hvis de simpelthen ikke kan holde ud. Ja. Helt bagerst i båden ligger dieselmotorerne. Det er to store 600 hestes maskiner, der er bådens kraftværk. De bruges både til at sejle i overfladen, men de bruges også til at lade ubådens batterier op med. Nede under maskin- og kommandorummet ligger der nemlig 50 tons batterier, hvilket gør, at ubåden kan sejle neddykket uafbrudt i 30 dage helt lydløst. For de, som skal med biler, så skal de vide, at der er ingen varme i den der, og det betyder, at man skal have varm klunskov. Og der er heller ingen toiletfaciliteter, så det betyder altså, at man skal nå at pinkle, inden man stepper op i den der. En gammeldags ubåd som sælen kan nærmest kun opdages, hvis batterierne løber tør. Så er ubåden nødt til, fuldstændig ligesom en rigtig sæl, at komme op til overfladen for at få luft. Hvis den skal skjule sig, bliver denne snorkel hævet lige over havoverfladen, så dieselmotorerne kan suge luft ned og lade batterierne op igen. Moderne ubåde behøver ikke at snorkle, så i forhold til dem er sælen nærmest en veteranbil. Man kommer også til at tænke på Jules Verne, når man ser den her ubåd. Er der overhovedet nogen fordele ved, at det hele er så manuelt? Ja, det kan man godt sige, det er, fordi der er den fordel for det første, at når vi har noget veluddannet personel, så er det utroligt safe, at det er manuelt betjent mange gange. Teknik kan svigte, og det er sjældent, at ventiler som det her, det svigter, fordi det er så gedint kram, at det går meget, meget sjældent i stykker. Vi slutter rundvisningen af med et besøg i det eneste rum på ubåden, hvor man kan have en lille smule privatliv. Det består af et toilet og en håndvask, for bad er der nemlig ikke noget af. Ej, vi går ikke i bad, jo. Så hvad gør I så? Ingenting. Skifter underbukser en gang, hvor jeg får en sted. Eller vender dem. Ubåden er nu nået frem til det sted, hvor redningsøvelsen skal foregå. Det svenske skib Belos er også ankommet med deres specialudviklede ubådsredningsfartøj Urfen. På ubåden er alle mand nu klar ved deres poster. Men så viser der sig pludselig at komme uforudsete problemer. Det pisser bare rundt med sejlbåde deroppe, mand. Jeg er kraftig med mange, men de er ikke alle sammen lige tæt på, heldigvis. Da. Kan du lige sige, hvor det er, vi er nu? Vi ligger her lige øst, nordøst for alt. Hvor skal de her dykke her lave os? 2 og 3 er lukket. Vel til pitrum. Og 1 er lukket. Det er vel. 1, 2 og 3 er lukket. Okay, bakchef ned er lukket. Ja. Pas op på lys. Ja. Og bagved en gang mere. Der. Kløerne er i indgreb. Okay. Kan I høre efter i kommandorummet? Det er sådan her, at der er 1700 fiskere derom. Der er ikke tid til at ligge og så fedt med dem. Vi skal ned og dykke båden, og derefter så går vi an på bunden umiddelbart efter. Okay. Båden er mødt efter klart skib. Der er trimmet af til 1011,5. 1000 for let. Saltholdigheden er 1011,5. Der er finblæst 1,2,3 ved afgang fra havnen. Der er lige ude i dybdemåleren. Der er kørt vand ind og ud af båden og begge veje. Der er tryk på en tank. Der er hul på en tank. Vi har et lodskud med 33 meter under kølen. Det stemmer med kortet. Vi har klargjort batch 0-50 meter. Vi har en position, der er anlagt senere. Der er stillet til blæsning og brændolie i tank 2, og der er udleveret nøgler. Det er det. Vi går, vi tjekker ikke noget. Vi går til den her farve. Seks grader ned, kom til 22. Bagbord 25. Bagbord 25. Hvor ligger bagbord 25? Kurs 180.
Ubåden er dykket så brat ned, at svenskerne ikke kan finde ud af, hvor på havbunden den ligger. Vi råber dig på Mantis-systemet. Kom. Svar på den telefon. Det står hvid på. En af dem der, for eksempel. Prøv at se, om der står hvid på den. Bare hiv kassen herud. Det er signalkanon, du skal der. Ja. For at finde sælen, beder Belos sælen om at affyre en raket. Ja, jeg holder bare dem der klar her i det messen. Vi henter dem her ind efterhånden, som vi får brug for dem. Nej, bare hvide. Og det er en om, det er en light white. Og sælen giver op. Det er chefen med en kort orientering på kanal 1. Vi ligger nu, nu for bunden. Vi er i gang med at fylde vand ind, så vi kommer til at ligge stabilt. Der var ufattelig meget trafik på overfladen, derfor så gik det så stærkt med at komme ned. I will fire one light white over. Ja, jeg svarer Belos. Belos svarer på kanal 6. Ved hjælp af raketten har Belos nu fundet sælens position. Normalt er det sådan, at når først ubåde som sælen dykker, så er de næsten umulige at opdage i danske farvande. Det skyldes blandt andet, at vandet i Østersøen er delt i lag, som svinger i saltholdighed. Hvis krigsskibe udsender sonarbølger for at finde ubådene, så afbøjer bølgerne mellem lagene. På samme måde kan ubåden ikke se Belos. Faktisk er ubåde stokblinde, når de først er neddykket. Den eneste måde, en ubåd kan orientere sig på at finde fjendtlige skibe, er ved at lytte. Biloxian! Sælen har derfor hele 4 soldater, der er specialtrænet i at lytte. Vi har uden for båden en masse mikrofoner, som sidder og lytter ud i vandet. Og de mikrofoner opfanger alt muligt støj. Du kan lytte dig til, om det er et krigsskib, for eksempel, fordi et krigsskib går mange gange med for eksempel turbiner, og det har en meget markant lyd i vandet, som man slet ikke kan tage fejl af. Belos sætter nu Urfen i vandet for at komme ubåden til undsætning. Urfen er en specialudviklet undervandsbåd til godt 50 millioner kroner, der kan dykke ned til næsten 500 meters dybde. Øvelsen går ud på, at Urfen skal evakuere mandskabet fra ubåden i 38 meters dybde. Det sker ved, at Urfen hæfter sig fast på siden af sælen, åbner batterilugen og redder mandskabet ud. Kommandoen til radio. Starte nødpinger. For at Urfen kan finde ubådens nøjagtige position, tænder ubåden sin nødpinge. Planchen er drænet, åben lue. Planche drænet, åbne lue. Skal vi have luft på bipsen? Ja.
Han er fri, Mogens. Jeg kører første step. Ja. Stå, Mogens. Hej, Jan. Hej. Nu bliver fire mand evakueret, og dermed har svenskerne på Belos og Urfen fuldført deres del af dagens øvelse. Som en sidste øvelse skal ubåden blæses, det vil sige fyldes med luft. Det sker kun i yderste nødsituation, for det betyder, at 500 tons ubåd stiger som en prop fra havbunden til overfladen på kun 15 sekunder. Pas på ørerne. Øvelsen er slut, men Anders Friis er stadigvæk koncentreret. For kaptajnen på en ubåd har i princippet aldrig fri. Det er psykisk belastende, og en af grundene til, at man i Danmark som regel højst får lov til at være aktiv ubådskaptajn i 3 år. Så bliver man flyttet til et skrivebordsjob. Hvorfor er der så overhovedet nogen, der vil være det? Der ligger altid et utroligt spændingsmoment i det, som man oplevede fra dengang, man var en lille dreng også, kan man sige. Ikke at det er en leg her, men det er en ren og skær krigsmanøvre, kan vi sige også. Men der ligger stadigvæk det spændende i det, at du forsøger at være den, som skal komme først og skal gerne forblive uopdaget efter at angrebet er lavet og så slippe væk. Og det er utroligt spændende taktisk set også at få lov at gøre sig de overvejelser. At have chefjobbet, det er en enestående oplevelse, som man får i sin karriere. Når man taler med ældre søofficerer, så siger de altid, at dengang de var unge chefer, det har været den bedste tid. Nu sidder jeg i det, og jeg nyder det også.